Prøv lige at tage din mikrofon. Okay. Hvor er det dejligt. Ja, det er så også skønt. Hvor skal jeg stå? Det er fedt. Det ser vi lige på også. Ja. Nu kan jeg ikke stå. Der er ikke mere ledning her. Jeg tror, det er finere. Okay. Jeg tror faktisk, at vi... Ja, du går, hvis du går et skridt tilbage, bare et skridt tilbage. Der er vist... Jeg prøver at tage to skridt tilbage. Mener du det? Ja, lige lidt derover til kanten. Du må faktisk godt gå op. Kan du se det der gule kryds, der er oppe på scenen? Hvis du kan ramme Martin, det... Martin, mener du det? Hvis du kan stå der, så er det perfekt. Tusind tak. Så er vi klar. Og så er der noget med lyset. Kan vi få dæmpet lyset over på Medina? Kan vi dæmpe det? Jeg ser lige på monitoren her. Længere ned. Lidt længere ned nu. Der. Perfekt. Og hvis vi så kan hæve, så jeg får lidt shine her. Sådan der. Nu er vi klar. Nu vil Medina og jeg godt synge duet. Det er kun for mig. Og ja, Medina, jeg tager første vers. Okay? Ja. Nu er det mig, der sidder her. Helt i front, sådan skal det være. Alle kigger på mig, yeah. Jeg gør det godt. Ikke nu. Jeg ligger tungt på det frække beat. Mit blik er råt, men mit smil er sweet. Synger jeg kor? Nej, jeg synger lead. Og jeg synger godt. Ikke nu. Alt for længe var jeg gemt om bag trommerne. Nu er jeg blevet træt af at nøjes med krummerne fra de rige spor. Nu er det Martins tur. Jeg laver snart et fild, der virkelig dur. Ikke nu, for jeg er nok den sygeste ekspert på tamtammerne. Store trommer far her, vi springer sku rammerne. Hende med dine kom vist aldrig rigtig til. Nå, nu er det blevet tid til et svedigt fild. Kun for mig. Jeg tager et omkvæd til, Medina. Bare roligt. Kun for mig. Ja, hvor er det fedt. Tusind tak, skat. Yeah. Tak, mand. Tak skal du have. Dejligt.